Jeg hedder Christoffer Forb, jeg er 23 år, og jeg er Danmarks deciderede bedste alpinist. Alle de valg, jeg tager, det gør jeg for at blive verdens bedste alpinist på sigt. Det betyder, at der bliver en masse træning, og jeg træner gerne 2 gange om dagen, 6 dage om ugen. Al den træning, det gør, at jeg er klar til at køre på ski, når jeg endelig er på ski, fordi det er jo trods alt en sæsonsport. Hvis du også vil være klar til din skiferie, så træn med i programmerne her. God fornøjelse.